Så er der altså kun 8 dage tilbage, hvor du kan være heldig at få en guldbillet i din pakke, hvis du køber noget fra min hjemmeside mikkeltriashop.dk. Jer der får en guldbillet skal altså ud og bowle med mig, og det bliver så hyggeligt. Men der er altså kun 8 dage tilbage, hvor du kan være heldig at få dig en guldbillet. Så sig det lige til mor og far, at de skal skynde sig. Det er bare at købe noget fra min hjemmeside mikkeltriashop.dk. Jeg møder det levende bjerg i Minecraft i dag. Det levende bjerg er en gammel myte, og der er faktisk ikke særlig mange, der har set det. Men jeg møder det i den her video. Så se lige hele videoen igennem for at se, hvad det er, der sker. Psst, og skynd dig lige at trykke like inden 2 sekunder, hvis du elsker slik, okay? 1, 2. Har du gjort det? Mega nice. Så nyd videoen. Åh, det var dog irriterende med den alarm der. Åh, jeg vil gerne lige sove lidt længere endnu. Okay, så står jeg op, Godmorgen alle sammen. Det var da irriterende at blive vækket af sådan en alarm der. Nå, okay, men jeg kan se, vejret er dejligt i dag. Og jeg synes da lige hurtigt, at vi skal hen og tjekke min computer. Fordi, goddag Max, godmorgen til dig også. Altså, har du bare siddet der og ventet eller hvad? Det er fordi, at jeg plejer at tage Max ud på en morgenhyggetur. Så ja, men jeg tænker i hvert fald lige hurtigt, at vi skal tjekke computeren her. Og så tjekker vi lige hurtigt her. Okay, lad os se her i gang. Vi kan da lige hurtigt, fordi jeg havde faktisk tænkt mig, at jeg lige ville, vi laver Max, sådan der, ja, og så tegner vi lige hurtigt Max her. Det var fordi, jeg havde tænkt mig at lave et billede med Max, så hvis vi gør sådan der, og sådan der, og så lige nogle blå øjne der, ja, så ligner det forfærdeligt meget Max, eller gør det ikke det, så sætter vi det altså lige hurtigt til printeren, sådan der, og så har jeg lavet dagens billede. Okay, så mens det printer ud der, så synes jeg lige hurtigt, vi skal tjekke noget andet. Fordi, lad os lige hurtigt se her, derinde i mappen der, lad os se. Okay, hvad er der? Nyheder, nå ja, jeg skal tjekke dagens nyhed, det gør vi lige om lidt, okay. Og så skal jeg lige hurtigt se, om jeg har noget herinde. Husk, vent hvad? Kør Emil til læge, han er ondt, når han prutter. Ej, det skulle jeg have gjort i går. Det er jo ikke særlig godt, Nå, okay, men vi har altså fået Max's maleri, og det ser sådan der ud. Er det godt, Max? Okay, det ligner her bare overhovedet ikke. Men Max, vi skal ud på en morgengåtur, og lad os lige se der engang. Så der kommer du med, Max. Det er bare godt. Fjong, så der. Hvor er du god. Ej, prøv at se, hvor lækker vejr det er i dag. Nå, men vi skal i hvert fald ind og have tjekket dagens nyhed, fordi jeg ved slet ikke, hvad der foregår i verden lige nu. Der bor jeg i et hus lige her ved vandet, og der bor ingen i nærheden af mig. Jeg er sådan flyttet lidt væk fra Gladby. Er det ikke rigtigt, Max? Og står du og snakker med en gris? Det... Så der, væk med dig. Nej, Max, nej, stop, Max, vi er ved at gå tur. Kan du så lade være, kan du så komme her. Ja, ind med dig igen, ikke også. Det er ikke med, du skulle dræbe den der gris der, vel. Så der, super, dygtig hund. Nå, okay, jeg synes lige hurtigt, vi skal tjekke dagens nyhed. Så hvis vi lige hurtigt sætter os her. Og så var det herinde, og der, og der, og der. Nyheder, dagens nyhed. Er I klar? Okay, hvad står der her? Breaking. Gladbys nye præsident hedder Emil Trier. Hvad, Max? Men hvad? Lige om lidt bliver det virkelig spændende, så sørg lige for at se resten af videoen færdig også, okay? Lov mig lige det, så er du rigtig sej. Men jeg vil lige nævne dagens subscriber, og i dag der er det UserPG, som skriver, elsker de videoer vildt meget. Og tusind tak, det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Og ja, alle jer, der ser med og skriver kommentarer og sådan noget, vi er jo en lille hyggelig familie her på den her kanal. Så husk nu lige, hvis du også, dig der ser med, hvis du også gerne vil blive dagens subscriber og blive nævnt i video, så skal du altså bare skrive en kommentar og lige subscribe på kanalen på den der røde abonner knap, okay? Det er helt gratis, begge dele, så gør det lige, så kan det være, at du bliver dagens subscriber i morgen. Sige, at Emil, han er blevet præsident i Gladby. Det giver overhovedet ingen mening, det her. What? Okay, Max, vi skal helt sikkert til Gladby. Det bliver vi nødt til, fordi ja, hvad er der sket i Gladby, mens jeg har været væk? Så er Emil blevet præsident? Det kan jo ikke lade sig gøre. Okay, Max, kom, vi skal til Gladby. Så der, kom. Altså, de er afsted. Max, kom nu fra dalen. Vi skal til Gladby. Super. Oh my god. Så er vi altså ved at være ved Gladby. Det her, det er nemlig grænsen til Gladby. Og jeg glæder mig vildt meget til at se, hvordan Emil, han er blevet præsident. Og altså, hvordan bor han? Har han fået sådan en eller anden kæmpe præsidentvilla? Og alt muligt. Det kan jo muligt være folk, der har valgt ham til at være præsident. Altså, jeg forstår slet ikke noget af det her. Men vi skal ind og finde ham i hvert fald og snakke med ham. Så ja. Yeah. Hvad, der står en politimand lige der. Max, har du set det? Okay, vi kan lige hurtigt spørge ham om noget. Goddag, politimand Paul. Er det virkelig rigtigt, at Emil, han er blevet præsident? Ja, og han har allerede lavet en lov om, at hvis man ikke prutter hvert 5. minut, så bliver man anholdt. What? Nu skal jeg faktisk til at slå ind igen. Nej. Ad, hvor er du ulækker, Paul. Altså, what? Okay, det kan simpelthen ikke passe, det her. Det kan simpelthen ikke passe, at han allerede har lavet en lov, der hedder, at hvis man ikke slår en prut 2 gange i sådan et eller andet... Ja, nu kan jeg ikke engang huske det. Hvis man ikke slår 5 prutter i minuttet eller sådan noget der, så bliver man anholdt.
What? Og selv politiet står og prutter? Det giver jo ingen mening der. Okay, det er virkelig vigtigt, at vi går ind og finder ham nu, tror jeg. Okay, nu er jeg ved at være hen ved rådhuset, eller her, hvor præsidenten burde holde til i hvert fald. Og jeg ved ikke rigtigt, om der er nogen her. Lad os lige hurtigt prøve at kigge en gang. Oh, fedt! Han er lige deroppe! Er det ikke Emil, der står der? Ej, nej, det er for mærkeligt. Okay, der står også mennesker der. Okay, jeg ser lige hurtigt, om vi kan kigge uden at han... Okay, jeg kan høre alt muligt. What? Der står bare folk, der tilbeder ham. Jeg kan bare høre, de snakker og sådan noget der. Men det er simpelthen for mærkeligt. Jeg gider slet ikke at være en del af Gladby, hvis Emil skal være præsident. Det gider jeg slet ikke at have noget at gøre med. Altså, what? Altså, jeg kan mærke, jeg har brug for en pause fra Gladby. Så jeg tager simpelthen ud i naturen med Max. Og hvor er Max overhovedet henne? Hvor blev Max af? Ej, nej, okay, jeg tager ud i naturen, det er helt sikkert. Hvor er det dejligt at være ude i naturen, seriøst, og jeg kan bare gå og plukke blomster, jeg behøver ikke engang at koncentrere mig om, at Emil han er blevet præsident i Gladby, og alt er bare perfekt, og Emil han kommer ikke at eksplodere min huse, og ej, hvor er det bare lækkert. Vent, hvad var det for lyd? Ej, vent, der er skovbrand derovre. Men hvad var det for lyd? Lyder det ikke som et eller andet monster eller sådan noget, sådan wahaha? What? Hvad var det for noget? Det var som om det kom herover fra et eller andet sted. Det lød som om det kom her. Oh my god. Men der er et spor. Der er seriøst et spor der. Jeg skulle også lige sige, det lød som om det kom den her vej fra. Ej, nej. Okay, det er virkelig... Au. Det er virkelig lang tid siden, jeg har fulgt efter et spor, og det går altid galt. Så må det ikke også det her, det kommer til at gå galt. Ej, nej. Okay, hvorfor gør jeg det så? Hvorfor er jeg på vej hen efter det her spor? Jeg forstår det simpelthen ikke. Flyt dig, ko. Det er farligt for dig at være her. Oh my god. Okay, kan jeg vide, hvad det fører hen til? Fordi jeg kunne bare høre et eller andet sådan, wahaha, det lyder jo ikke særlig rart i hvert fald. Så ja, okay, i hvert fald, prøv at smide lige et like på den her video, okay? Så fortsætter jeg med at følge efter det. Kan I ikke lige gøre det? Okay, det er ikke særlig, det er ikke særlig uhyggeligt det her, Mikkel. Bare tænk på det. Det er slet ikke uhyggeligt. Altså, det er da bare et isbåd, der står og venter. Altså, det er en båd fyldt med is og alt muligt, der står og venter på mig. Okay, det fører den der vej. Og så, au, så der, den der vej, okay, sporet bliver større og større, kan jeg se, så tror jeg snart vi er der. Og der også, okay, lad os lige se her en gang. Der, altså, vent, hvad er det der? Endelig mere mad, yes! Vent, hvad? Hvad? Det der, det er et bjerg, og det taler lidt til mig. Det, vent, okay, jeg er forvirret lige nu. Og så tror jeg det også, at jeg er mad, eller sådan noget der. Sidst jeg fik noget at spise, var for 2 år siden, hvor en lille mand gik forbi med sin får. Moms, han smagte godt, men nu er jeg sulten igen. Hey, hvad? Okay, vent, jeg skal lige hurtigt herover. Hvad? Okay, han har spist en lille mand, der gik forbi med sin får. Det kan ikke være andre end Brian fra Gladby. Fordi Brian, han forsvandt lige pludselig, og han havde en masse får og sådan noget der. Ej, nej. Ej, og han er sulten igen og sådan noget. Hvad kan jeg gøre? Okay, jeg har en lille plan måske. Hvis det er, vi lige prøver, okay, han kan ikke, han kigger sig lidt i øst og vest, synes jeg, hvis vi prøver at gå den her vej, ikke, sådan her, så kan det være, der er en indgang ind til ham, eller sådan noget, hvor vi kan hoppe ned i hans bjerg. Lad os lige se her en gang, hvis vi går den her vej, ikke, sådan der, okay, hvis vi går om bag ham, jeg måske. Jeg har øjne i nakken, wahaha, pas på, hvor du går hen, lille ven. Nej, han kan se mig overalt, jo. Ej, nej, det er det ikke særlig godt. Okay, venner, jeg tror, jeg har en genial plan. Nu er vi ved at nærme os igen, og jeg har taget noget til te med. Og det er fordi, jeg tænkte, at hvis det er, at vi går op og placerer det ved ham. Nu kan vi lige hurtigt prøve at gå den her vej. Goddag, bjerg. Ja, jeg er tilbage igen. Jeg er klar til at blive spist, eller sådan noget der. Okay, hvis vi går den her vej, ikke også? Og så går den her vej, så er vi nemlig, så burde vi være op ved hans øjne. Og så tænkte jeg nemlig, at vi kunne sætte til te ved hans øjne. Så der, nu skal vi passe på. Oh my god, det er allerede ved at springe. Nej. Au. Okay, så mangler vi også bare lige her, sådan der, yes. Oh my god, jeg tror vi har, sådan der. Oh my god, yes, venner, jeg tror vi har dræbt det levende bjerg, nu kan jeg ikke spise flere, og venner, husk nu lige på, at vi er ved at have afsluttet oktober måned, hvor at jer der køber, I altså har mulighed for at få et guldbillet i jeres pakke, hvis I køber noget fra min hjemmeside, mikkeltriershop.dk, okay, I har en uge til det eller sådan noget, så sig lige til mor og far, så kan det være, at I kommer ud og bowle med mig nemlig.